tættere på. Og så vores idé, den her måde vi så vil løse problemet, det er, nu er skitsen så godt nok rigtig lille, men det er ligesom den forrige gruppe, så rykke busstopstederne lige det her tidsinterval, hvor at de her gymnasieelever, de står busserne, og så på den måde, så vil vi nudge dem ved hjælp også nogle farvede fodspor, så at tage den sikre vej. Vi har så også tænkt lidt på at lave nogle små noget maling på den sikre vej, hvor der står, hvor langt tilbage der er til i meter til selve gymnasiet, sådan så at de, selvom de ikke kan se gymnasiet, så har de en idé om, hvor langt de skal gå endnu. Og så hvordan vi vil teste vores idé, det var, at vi tænkte, at vi måske kunne snakke lidt med buschaufføren eller Movia, og så se, om der bare lige en enkelt dag lige kunne stoppe der, hvor vi gerne vil have, at bussen skal stoppe, og så ser, hvad der sker med de elever, der skal ud af busserne. Og de problemer, det vi gerne vil have feedback på, det er, om de vil gerne vide, om vi overhovedet kan kommunikere og samarbejde med busserne om det her projekt. Om det kan blive realistisk. Ja, og så også økonomien, hvor meget det koster at gøre det her. Og det skal lige siges, det er begge busser, altså i begge retninger, vi vil flytte ned mod byen på den anden side af fodgængeren. Og de kommer tættere på den sikre vej. Ja. Så og det er kun om morgenen, vi vil gøre det. Det er ikke hele dagen, fordi der er jo lige blevet lavet nye busstopsteder. Og det ved vi godt, at det bliver problematisk, hvis det var hele dagen, at det blev rykket. Så det er kun det der om morgenen, de første busser der rykker. Det lille tidsinterval der. Fordi det der problem er størst. Ja, det er der, hvor problemet er. Det er eleverne, der er problemet. Det er mellem 7 til 9. Så stopper jeg. Rigtig fedt.